Viborg. Jeg har en moster, der bor i Viborg. Hun ligner Ulrik Vilbæk fuldstændig. De ligner hinanden som to dråber snot. Så en gang ned i Sankt Mathias Center, så var nogen, der havde en autograf af hende. De nægte simpelthen pure at tro, at hun ikke var Ulrik Vilbæk. Så var hun stå der og skrive autograf til dem. Så hendes mand, han er jo et landsretssagfører. Uha! Så højt på strå og så fint. Så tumpen, han skød sig kraftedeme i lille tog under en jagt. Jeg grinede sat med en skokkerlatter. Nej, det der Viborg, det skal man sat med passe på med. Vi tager nu chancen og kigger forbi med Krysters Kartels liveshow, så hakker spætten. Køb billet på livenation.dk.